Diablo live, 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 live. I Svendborg, i Forborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Velkommen her til Skolerne i Ore, der jo altså siden starten i 80'erne bare er vokset og vokset. Et godt eksempel på det er hallen, den nye sportshal, man er ved at bygge hernede bagved. Og som måske kan se, så er Diablos sendevogn også klar. Vi er klar med det mobile studie, og det er jo altså for at lave live radio, royal radio, for at byde velkommen til Hendes Majestæt, Dronning Margrethe, der kommer på besøg her lidt senere på Skolerne i Ore, der jo altså nu hedder Sport and Performing Arts. Og det er altså flere forskellige institutioner, der er samlet her. Blandt andet jo altså højskolen, der lige nu er godt i gang med at spise morgenmad. De er tidligt på færre derinde. Og det er jo klart, fordi alle skal være klar til det hele starter. Det er klokken 10 her bag ved mig. Man kan se alle de her borde. Der vil jamen, hen ved 1000 elever være samlet for at tage hul på en glad sportsdag, der altså bliver skudt i gang af Hendes Majestæt. Og vi er med hele vejen, også selvom det regner og blæser en lille smule herude. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo. Diablo. Diablo.